Og jeg tror, når den bliver filmet helt tæt på, så ser den lige så vildt og voldsomt ud som det. Så det første, det er autosuit. Selvfølgelig for først. Ja. Og du vinder på to måder. Har du fået det her? Og så lyner du op og hiver den frem. Du er offentlig sikker chatkonsulent. Ja. Hvad pokker er det, du har gang i? Når hun skal tage din tidsmand frem og suge på den. På arbejde, og jeg tror, når den bliver filmet helt tæt på, så ser den lige så vildt og voldsomt ud som det. Ja, nu du vinder på to måder. Har du fået det her? Så det første, det er autosuiter. Selvfølgelig for først. Og så